velkommen til. I dag vil jeg vise, hvordan man laver den mest almindelige maske inden for tunesisk kækling, som er tunesisk ret. Jeg går meget langsomt frem og viser alt, hvad du skal gøre helt fra start. Som de fleste mønstre begynder inden for tunesisk kækling, så starter vi med at lave en ganske almindelig startrække. Så vi starter med at lave en lykke, som du måske allerede kender fra almindelig hækling. Og så begynder vi med at slå luftmasker op. Så vi slår garnet om nålen og trækker igennem lykken på nålen. Slå garnet om og træk igennem. Slå garnet om og træk igennem, indtil vi har det ønskede antal. Her har vi 3 styk, 4 og 5. Jeg vælger at slå 10 masker op. Sådan. Jeg dykker nu ned i den anden maske fra nålen. Den her. Så slår jeg garnet om nålen og trækker igennem den maske, jeg dykkede ned i. Og vi har nu vores første maske. Vi dykker ned i den næste, slår garnet om og trækker igennem. Vi dykker ned i den næste, slår garnet om, trækker igennem. Vi fortsætter sådan hele vejen hen. Dykker ned i hver eneste maske, slår om og trækker igennem. Det her, det kaldes vores opsamlingsrække. Sådan. 2, 4, 6, 8, 10 masker. Vi skal nu have taget dem af igen, og det gør vi ved hjælp af en afmaskningsrække. Vi starter med at slå garnet om nålen og trække igennem den første maske. Vi slår kun garnet om og trækker igennem en maske til at starte med. Næste gang slår vi garnet om og trækker igennem 2 masker. Slå garnet om og træk igennem 2 masker. Sådan fortsætter vi hele vejen hen, indtil vi til sidst ikke har flere masker på nålen. Sådan. Nu har vi vores startrække. For at komme videre herfra, skal vi nu til at arbejde i de her lodrette masker, der sidder her foran på arbejdet. Vi springer altid over den første, det er en del af kanten, så vi dykker ned under den anden af de lodrette. Så slår vi garnet om nålen og trækker igennem. Vi dykker ned i den næste af de lodrette, slår garnet om og trækker igennem. Dykker ned i den næste lodrette, slår garnet om og trækker igennem. Det her er vores fremrække eller vores opsamlingsrække. Og du kan se hvorfor. Vi samler masker op. Vi dykker ned under hver af de her lodrette rækker og samler op. Slå om. Træk igennem. Dyk ned. Slå om. Træk igennem. Og den aller sidste, den sidder helt herude på kanten. For at få en pæn kant, så kan du dykke ned igennem begge maskeled helt herude i kanten, i stedet for kun at gå ned i den her lodrette. Så gå ned i begge lag. Og slå om og træk igennem det hele. Sådan. Så har du en hel række med masker, der sidder på nålen. Og du har dit mønster, der er begyndt at danne sig hernede. Nu skal vi
have en afmaskningsrække. Så vi slår garnet om og trækker igennem en, som vi altid gør. Kun trækker igennem en til at starte med. Så slår vi om, trækker igennem to. Slår om, træk igennem to. Slår om, træk igennem to. Vi fortsætter hele vejen hen. Indtil vi kun har en tilbage på nålen. Og vi ser nu, et mønster begynder at danne sig endnu mere. Vi fortsætter på samme måde. Vi springer over den første lodrette helt herude i kanten og dykker ned i nummer 2. Slår garnet om og trækker igennem. Dykker ned i den næste lodrette. Slår garnet om og trækker igennem. Og sådan her. Sådan laver man tunesisk ret. Læg mærke til, når jeg dykker ned i den næste her, slår om og trækker igennem, så bliver jeg ikke her og går ned i næste. Så kører jeg den altid lige op på det tykke sted på nålen, i stedet for at holde det hernede. Det gør jeg for at holde det løst. For hvis man har problemer med sin stramhed, hvis det bliver for stramt, så tager jeg køre det herop, og så går ned og fortsætte. Tag fat om den næste, slå garnet om, træk igennem, og kør det op på den tykke del af nålen. Sådan fortsætter du hele vejen hen. Så laver du en afmaskningsrække igen, så en opsamlingsrække, og du ender med at have det her meget klassiske tunesisk ret. Jeg håber, det var til at følge med, og at du synes godt om videoen. Hvis du gjorde, må du meget gerne gå ind og trykke synes godt om, og du må også meget gerne følge min kanal. Jeg håber, vi ses igen snart. Hej hej!